definitionen for et andengrads polynomium, som netop er det her. Og vi snakkede også om det, der hedder D, som er diskriminanten. Vi vil nu gerne komme ind på, hvad koefficienten A, B, C og D har betydning for grafen for et andengrads polynomium. Vi vil nu starte med at fortælle om koefficientens A-betydning for parablen. Hvis A er større end 0, vender grenene på parablen opad, og hvis A er mindre end 0, vender grenene på parablen nedad. Når A er tættere på 0, er parablen bredere, og jo længere væk A er fra 0, jo smallere er parablen. Ja, jeg vil nu gerne forklare B's betydning for grafen. Og hvis jeg starter med at tegne et koordinatsystem her, og så tegner en parabel, så kan vi tegne det, man kalder en tangent, som går ned her, og lige snitter parablen, og også rammer y-aksen. Og B det er altså lige med hældningen på tangenten, som rammer i det punkt, man kan, som så er 0, C, fordi den netop rammer y-aksen her. Så det er altså hældningen. Det er lige med hældningen på tangenten i punktet 0,c. Tangenten til parablen i punktet 0,c er givet ved y er lige med b gange x plus c. Så det er altså b's betydning for parablen, altså grafen i andengrads polynomium. Jeg vil nu gerne præsentere, hvad c's betydning for grafen er. Og c, det er skæringen med y-aksen. Hvis vi indsætter 0 på x's plads, kommer det til at stå f af 0 er lige med a gange 0 i anden, plus b gange 0 plus c. Og hvis man regner det ud, så kan man så regne ud, at det kommer til at hedde f af x, f af 0, det er lige med c. Og punktet vil derfor komme til at hedde 0, som 0 var vores x, c som så vores y. Og parablen for et andengrads polynomium vil derfor altid ramme y-aksen i det punkt, der hedder 0,c. Vi vil nu fortælle, hvad D har betydning på grafen. Og D det angiver, hvor mange gange, eller hvor mange rødder der er, men også hvor mange gange parablen skærer x-aksen. Hvis D er større end 0, vil den skære 2 gange på parablen. Kommer til at se således ud. Og hvis D er lige med 0, vil den kun skære 1 gang på parablen. Det ser således ud. Og hvis D er mindre end 0, vil den ikke skære på x-aksen. Eller vil parablen ikke skæres på x-aksen. Så vil det enten se sådan her ud, eller måske sådan her ud. Ja. Grafen for andengrads polynomiet f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, hvor at a det er forskelligt fra 0. Den graf det kaldes en parabel. Og toppunktet på den her parabel, dens koordinater det siger, at det er t er lige med minus b over 2a, minus d over 4a. Så det er vores x-koordinater, det er vores y-koordinater. Det her det kaldes også toppunktsformen, og det er nu det, vi gerne vil bevise. Og det gør vi ved at starte med at tegne et koordinatsystem. Her. Hvor vi så tegner en parabel, netop grafen for andengrads polynomiet indeni. Sådan her. Og det vi så kan se, det er, at den selvfølgelig skærer y-aksen her, og som vi sagde tidligere, så skærer den altså y-aksen i punktet 0,c. Og, men der er også et andet punkt på parablen, som også har c som y-koordinat, og det er det her punkt, vi kalder for a. Så der kommer til at stå c her. Men vi skal jo stadig finde ud af, hvad x-koordinatet er. Og det går vi ned på x-aksen selvfølgelig og ser, og det kalder vi så for x0. Så der kommer også til at stå x0, c. Toppunktet, det er det, der ligger lige her. Og
Det kalder vi for T. Og vi antager parablen her, det er det, man kalder symmetrisk omkring toppunktet, hvilket betyder, at de her to sider på hver sin side af toppunktet, altså den her linje, jeg har tegnet her, de er altså lige store. Og derfor kan vi også kalde dens x-værdi en halv x0, da det jo nødvendigvis vil være den halve af x0. Og så har vi herude dens y-værdi. Så det vi gerne vil finde, det er jo selvfølgelig x-værdien, som er hernede, og y-værdien her. Og det er det, vi gerne vil vise, hvordan vi kommer frem til det. Først og fremmest, så ja, som sagt, vi kender jo funktionen for andengradspolynomiet. Og så har vi nu det punkt, der hedder x0, c. Og det er jo faktisk det samme som at skrive x0, f af x0. Og så kan vi faktisk også skrive f af x0 er lige med c. Og det vi gør det her, det er, at vi bruger x0 til at komme frem til, hvordan vi finder frem til formen for toppunktet. Og nu har vi så det her også med det samme som f af x. Vi sætter så x0 ind på x's plads, så der kommer til at stå ax0 i anden plus bx0 plus c er lige med c. Og vi vil gerne isolere x0 i den her forskrift. Det vi gør så, er, at vi kan se, at der er c på begge sider af lighedstegnet, så kan vi bare trække c fra begge sider af lighedstegnet. Og den kommer til at hedde a x0 anden plus b x0 lige med 0. Herfra skal vi gøre det at se, hvad der går igen. Vi kan se, at x0 går igen, så vi kan sætte x0 ude for parentesen. Så kan vi sige x0 parentes a x0 plus b. Så nu når vi er sat ude for parentesen, er lige med 0. Kan vi bare bruge 0-reglen. Så kommer den til at hedde x0 er lige med 0, eller at det inde i parentesen er lige med 0. Plus b lige med 0. Herfra så kan vi bare isolere det her, så det kommer til at sige hedde eller a x0 lige med minus b, når vi trækker minus b fra på begge sider af lighedstegnet. Så er det til sidst, skal vi bare lave isolere yderligere, så skal vi bare sige x0 er lige med minus b over a. Således har vi fundet den søgte x-koordinat til punktet A. Okay, og nu vil vi gerne finde ud af, hvad x-koordinater til toppunktet er. Og det vi kan finde ud af, da vi har fundet ud, hvad x0 er, og vi så ved, at hvad x-koordinater til toppunktet er, at det er en halv x0. Så kan vi bare gange en halv x0, en halv gange vores x0-værdi ind, som er minus b over a. Således skal vi finde ud af, eller for at komme frem til, at x-punktet til vores topværdi er minus b over 2a. Så for at finde y-værdien i vores forskrift, så skal vi bare indsætte vores x-værdi på x's plads i forskriften. Og det vil med andre ord finder vi funktionsværdi. Okay. Ja, vi vil nu gerne finde y-værdien, og vi har jo x-værdien, som er minus b over 2a, så den indsætter vi blot i vores forskrift på x's plads. Så der kommer til at stå f er minus b over 2a er lige med a gange minus b over 2a opløftet i anden plus b gange minus b over 2a plus c. Og nu hæver vi parentesen, det kommer til at stå a gange b i anden over 4a i anden. Og så fordi at vi ganger b ind i parentesen, så kommer der til at stå minus b i anden over 2a plus c. Og nu ganger vi så a herop i tælleren, så der kommer til at stå a gange b i anden over 4a i anden minus b i anden over 2a plus c.
Og vi kan nu se, at det her a og det her a nede i anden, de går ud med hinanden. Så der kommer til at stå b i anden over 4a minus b i anden over 2a plus c. Og for ligesom at kunne trække de her brøker sammen, skal vi have det, der hedder en fællesnævner. Og vi vil gerne ende ud med, at det bliver en fællesnævner på 4a. Så vi skal bare gange 2 hernede. 2a med 2 i nævneren, og vi skal selvfølgelig også gange tælleren så vi ganger også b i anden med 2. Og så vil vi gerne også gange c med 4a, både i tæller og nævner, så der kommer til at stå gange 4a her i nævneren og gange 4a i tælleren. Så der kommer også til at stå med en fælles nævner på 4a, kommer der til at stå b i anden minus 2b i anden plus 4a gange c. Og nu tager jeg den herop for at regne videre. Og vi kan jo i hvert fald starte med at reducere her, så der kommer til at stå minus b i anden plus 4ac over 4ca. Og vi konstruerer nu det, der hedder altså en parentes her, så der kommer til at stå minus parentes b i anden, og så fordi det er en minusparentes, så ændrer den jo fortegnet ind i parentesen, så der kommer til at stå minus 4ac, og det kan vi også se, det passer også med, hvis minus gange minus, det giver plus, så det passer over 4a. Og som vi nævnte tidligere i videoen, så har vi det, der hedder diskriminantformen. Og den kan vi faktisk genkende her, fordi den hedder jo d er lige med b i anden minus 4 gange a gange c. Så vi kan faktisk bare skrive minus d over 4a. Og vi har altså nu fundet y-værdien for toppunktet. Vi har nu bevist, at t er lig med minus b over 2a, altså x-værdien, Og at minus d over 4a, det er vores y-værdi. Altså har vi nu bevist toppunktsformen for et andengradspolynomie.